anden runde krig, 98-40'en. Da det i 98-40'en kom den valeriske kejser Stesian for øre, at Vanaheiriget Anumnur var i en elendig tilstand, sendte han sine herrer afsted i håb om let plyndring. Men det blev et ondt sammenstød. Skønt Anumnur lå svækket, var Vanaheir stadig en mægtig fjende. Det synes i dag uforståeligt, at det lykkedes kejser Stesian og hans herre at besejre Vanaheir-folket i Anumnur, men det er et historisk faktum, at Anumnur herefter ophørte med at eksistere, og at de overlevende Vanaheir blev ført tilbage til det valeriske kejserrige som slaver. I de ældste valeriske kilder fortælles om 5 ærkeengle, der ankom under slaget og hjalp dem til sejr. De 3 hovedreligioner anser krigen som hellig, fordi disse ærkeengle efterlod sig de hellige bønner i hver sit testamente til mennesket. Allerede 800 år forinden havde profeten Akkermon forudsagt, at en brændende tåre ville vise sig på himlen og skænke druiderne en guddommelig gave, og testamenterne er for religionerne forsynet på den gave, der senere skulle komme. Stesian var oprindelig hokfræer og nerastiner. Men efter denne oplevelse konverterede han til den ene gud, Patruskernes gud, og opførte den nye kejserby, Stesiaborg.